så får du en belønning, som profeten har sagt, sallallahu alaihi wasallam, der er større end alt det, som du nogensinde har skænget på. Så det er jo ikke så ringe. Og du får lige så meget, plus at alle dine gamle synder, de bliver væk. Og der er kun det gode tilbage. Så tag en anden tom, og så siger du efter mig, Ashadu, Ashadu, An la, An la, Ilaha, Ilaha, Illallah, Illallah, Wa Ashadu, Wa Ashadu, Anna, Anna, Muhammadan, Muhammadan, Abdu, Abdu, Wa, Wa, Rasulu, Rasulu. Jeg bekræfter min tro på, Jeg bekræfter min tro på, at der ikke er nogen anden Gud end Allah, at der ikke er nogen anden Gud end Allah, og jeg bekræfter min tro på, at jeg bekræfter min tro på, at Muhammad var hans tjener og sendebud. At Muhammad var hans tjener og sendebud. Det er jo, det er et stort øjeblik. Alhamdulillah.